Og velkommen til endnu et afsnit af Danske Guitarister. Og i dag, i den gode sofa, er jeg utrolig stolt af at kunne præsentere Søren Reif. Tak for at jeg måtte komme. Det var dejligt, det kunne lykkes. Som jeg har sagt til rigtig mange gæster, så er det vist mig, der siger tak, fordi simpelthen så jeg har ret meget optur over, at folk har tid og lyst og lejlighed til at ville være med i det her show. Det er meget, meget taknemmelig for. Fedt. Det er fedt, du laver sådan nogle show her. Det er jo spændende, det er nørdet, det er dejligt, ja, det er hyggeligt. Ja, det er fedt. Så det er godt. Og der er kaffe. Og, ja. Og din kop, den er lidt langt væk, men du kan godt nå den. Jeg kan sagtens nå den. Altid. Skål. Skål. Mm, koldt. Perfekt. Det må vi lave om på. Veltempereret. Ja. Godt, men som de resterende, jeg ved ikke hvor mange shows, så er der jo et åbningsspørgsmål, der lyder. Hvorfor begyndte du at spille guitar? Ja, hvorfor? Det var faktisk noget så grimt og hæsligt som jalousi og misundelse. Det er jo ellers ikke der, at noget godt normalt starter. Nej. Men jeg voksede op på landet i en lille bitte by med 15-20 huse og en kirke uden tårn, hvor der absolut ikke skete særlig meget i det der landsbysamfund. Og som 4-årig så lå jeg og sov middagslur. Og så vågnede jeg ved at bare kunne høre, at der var et eller andet helt ekstraordinært i gang. Og det var simpelthen hele landsbyen, der var samlet i vores stue, fordi min storebror, han havde fået en elektrisk guitar. Wow. Så jeg kunne bare høre, at hele huset summede af det her liv. Ja. Ikke? Så jeg løb ind i stuen, og så løb jeg lige ind i sådan bagsiden af guitarhovedet her. Ej. Altså sådan bare ind og så de der tandhjul, og jeg blev så jaloux og misundelig. Og det blev var på sekunder. Okay. Hvad sker der her? Det lyder spændende. Og så bare ulykkelig, fordi det der, det ville jeg. Ja. Og jeg kunne bare mærke sådan hele det sociale, hele det der omkring det, det var bare, åh. Mm-hmm. Så fik jeg så fandt de sådan en børneguitar, som de kunne stemme, og som min far og mor så gav til mig, og tænkte, men man ikke, han spiller på den en uge eller to, og så tegner han lidt på den, og så ender den under sengen eller noget. Men jeg blev ved. Ja. Altså, det var ikke sådan, at jeg tænkte, jeg skal være guitarist der. Det blev sådan, den var cirka lige så interessant som sidste nye legetøjsbil, eller Lego-klodserne, eller tipsfodbold, eller et eller andet. Så det var en gang imellem, ikke? Ja. Men jeg kan se sådan, at musik har altid været en del af mig, uden at jeg egentlig var bevidst om det der, fordi når mine venner, de så legede med de der legetøjsbiler og kørte, og sagde, så sagde jeg i stedet for, du lavede musikken til, ikke? Så det var sådan, og så fik jeg som 10-årig lov til at bruge lidt børneopsparing til at købe en Hof SG-model kopi. Og så spillede jeg lidt på den og kom med ud, når min far skulle. Min far var keramiker, men lavede også lidt guitar. Han kunne 5 akkorder på en guitar, og så kunne han charme sig for resten og lavede store kunstpauser, mens han fortolkede teksten, fordi nu skulle han tage en D7. Ja. Det var svært, ikke? Men så var min storebror og jeg, vi blev hævet med ud og spille der. Så sådan for 10 års alderen kan jeg huske, at jeg har været med ud og spille. Og så var det jo min storebror igen, som så heldigvis var jeg kommet, det tog mig 4 sekunder at komme om på den der misundelse, ikke? Så blev jeg bare, hvor fedt og spændende, og lærer mig noget. Cool. Så hev han mig med til en Eric Clapton-koncert, ja. Og det var ligesom den sparke benene fuldstændig væk under mig. Ja. Så jeg tænkte bare, det der, det vil jeg. Ja. Og så begyndte jeg sådan at være lidt mere seriøs. Min storebror sagde, så skal du godt nok øve meget. Ikke? Mm. Så lovede jeg mig selv, jeg skal det grad øve meget. Ja, ja. Og så var det faktisk, så var det sådan sommerferien, inden jeg begyndte i gymnasiet, der var jeg sådan blevet pænt meget grebet af det der med at spille guitar. Og i stedet for at tage på ferie, så var jeg hjemme med vores familie. Alle mine venner var på ferie, så havde jeg fået lov til at bruge lidt af en arv, jeg havde fået til at købe en Gibson Les Paul Deluxe. Og den stod jeg med fra morgen til aften hele den der sommerferie. Jeg var fuldstændig væk i den. Men så begyndte i gymnasiet, så sad alle mine nye klassekammerater og snakkede om, jeg vil ønske at blive tandlæger, jeg håber på at blive arkitekt og et eller andet. Jeg tænkte bare, jeg håber bare på snart at komme hjem igen, så jeg kan spille noget guitar. Ikke? Eller, så det var ikke sådan et bevidst valg, det var bare, jeg kunne ikke lade være. Nej, fantastisk. Og så ligesom, så tog jeg på musikhøjskole, og efter musikhøjskolen flyttede jeg til København og tænkte, nå, nu skal jeg være professionel musiker, hvordan gør man det? Ja, der må vel være et job i morgen, ikke? Og så jeg blev jo slemt skuffet og gik rundt i flere år og var faktisk super frustreret. Arbejdede lidt som vikar i en børnehave og sådan bare prøvede at overleve på en eller anden måde, mens jeg øvede mig fra morgen til aften og var ude og høre koncerter eller musik hver aften. Fordi der var nemlig
inden jeg flyttede til København der, efter den sommerferie, så var der en trompetist, der hed Thijs Jensen. Han var flyttet ned i nærheden af, hvor vi boede. Og da dem lærte vi at kende, de ringede på vores dør en dag og sagde, vi kan høre, at I er kunstnere her. Thijs spiller også musik og er kreativ, så vi vil gerne lære jer at kende. Ja. Fedt nok. Og da de så fandt ud af, at jeg var vild med musik, så sagde de, jamen, Thijs skal i gang med at indspille en plade. Har du ikke lyst til at komme ind og se, hvordan sådan noget foregår i et studie? Det vil jeg da helt vildt gerne. Det var da spændende. Og der kom jeg ind, og det var Fussi, der ligesom producerede det sammen med Holger Laumann. Og der var guitaristen var Poul Halberg. Nå. Og han havde lige fået sig en eller anden Gibson Les Paul Goldtop et eller andet. Ikke? Mm. Og der kunne jeg jo spejle mig i det der, og jeg kunne bare sådan, hele den der stemning og mixerpulten, og altså den vibe, du også har her med udstyr, og det der, man bare tænker, wow, det vil jeg gerne være en del af. Ikke? Ja. Og så kan jeg huske, at så bestemte jeg mig for, i stedet for at være med en dag, jeg ville være med alle dage. Ikke? Yes. Og så var der en dag, hvor jeg tog mod til mig og begyndte at snakke lidt med Poul Halberg, og sådan, hvordan har du fået det her? De ringede til mig og sådan, ringede til dig. Mm. Det vil sige, at du spiller ikke med dem til daglig, og sådan, så ringer de, og så er der nogle andre, der ringer, og i morgen skal jeg det der med nogle andre. Sådan, bare tænke, sådan der vil jeg gerne leve. Ja. Så det er ligesom det er sådan relativt klart, eller blev det klart for mig, at det der med at være sådan en, man ringer til for at spille forskellige ting, det synes jeg kunne være spændende. Ja. Og så jeg øvede meget hen imod at kunne meget forskellige stilarter, ja. Bred og... min far og mor, de sagde med det samme, da de ligesom fandt ud af det der, at... Vi kan ikke hjælpe dig økonomisk. Du skal ikke regne med noget som helst der, men vi bakker op på alle mulige andre måder. Ja. Vi kører dig gerne, og vi lytter gerne på alle dine ting. Min mor vidste alt om, hvordan man kunne se forskel på en Fender fra før og efter 65 med små, store og lille hoved. Alle de der ting, hun havde hørt på det hele. Ikke? Altså, så der var meget opbakning på den måde, men andre dele af familien var sådan lidt bekymret for, hvad med en uddannelse? Og hvis du nu, min farmor synes, hvis jeg nu arbejdede i en bank, så ville jeg jo kunne spille guitar hver dag fra klokken kvart over fire, når banken lukkede. Det er korrekt. Men det var ikke lige mig. Så det var ligesom, jeg kløede bare på og prøvede at lære så meget som overhovedet muligt. Kongekunst var lidt for klassisk og man skulle kunne spille for meget klassisk klaver for at komme ind til, at jeg synes det var interessant. Jeg ville hellere spille noget med noget skrald. Ja, tak. Og så på et eller andet tidspunkt der, hvor jeg var begyndt at spille med nogle Københavner-band, så var det ligesom på det tidspunkt, der var det rigtig meget en Jakob Olsen eller Troels Skovgaard, der ligesom hver gang jeg tænkte, der er nogen, der mangler en guitarist i det der. Hver gang jeg hørte noget, så var det en af de to, der fik jobbet. Og hver gang jeg var ude og høre musik, så var det altid Jakob eller Troels, der spillede. Ikke så bare. Men så begyndte jeg at lære dem at kende, og de var super søde. Eller ja, de er jo sjovt nok stadigvæk. Det er det, når man kigger tilbage. Frygtelig søde mennesker, og det var super hyggeligt. Og jeg lærte rigtig meget om italiensk mad af Troels, som virkelig allerede dengang gik op i sådan, nu skal du se her. Okay. Og så på et tidspunkt, så skulle Troels holde ferie, fordi han bare havde spillet så meget. Så han spurgte, om jeg ville tage nogle prøver med Glæselholdet, til linje 3 skulle lave en musical, en amerikansk musical, som blev oversat til dansk. Og så kunne jeg tage prøverne, så ville han komme hjem og spille forestillingen. Og så ringede Glæsel og sagde, jeg kan forstå, at det er dig, der skal afløse Troels og sådan noget. Og han siger også, at du læser godt noder, men altså, hvor godt læser du, ikke? Og jeg blev sådan straks, hvad mener du? Jeg synes, det ser svært ud. Og så tænker jeg, okay, hvis han er vant til at stå på tv og har den der status, han har, og synes, det er svært, så er det nok svært, ikke? Så jeg kørte ud og hentede noderne og kunne forberede mig sådan. Og det var første gang i mit liv, jeg prøvede at få sådan en produktionsplan, hvor jeg stod klokken 9, møder du op i Falconer Center til øver. Mm-hmm. Og så øvede man fra 9 til 13, når man skulle øve de her numre og sådan noget. Så det var super fedt at opleve, ligesom det, jeg havde drømt om at arbejde hen imod mange år, til pludselig landede det. Ikke? Så spillede jeg der, og så endte det faktisk med, at Glæsel sagde, at det her det er faktisk super svært. Så det hold, vi er nu til prøverne. Det er også jer, der indspiller albumet, som skal være klar til, når forestillingen kører. Og så må I skiftes resten af vejen. Så jeg kom mere ind over den forestilling, end jeg havde drømt om. Og blev mere involveret, end jeg havde tog at håbe på. Det var også min første rigtige indspilling. Og så ligesom, da linje 3 et par år efter skulle lave noget nyt, sætte deres jubilæumshows op, så skulle Troels igen på ferie. Mm-hmm. Og så var det jo logisk at spørge mig, fordi jeg havde været der en gang. Og så ligesom derfra, så begyndte Glæsel også at tænke på, jamen, kan du egentlig lave det her og det her? Ja. Så, og så pludselig, så var det, så spillede jeg
fast med ham i, det endte med 12 år eller sådan noget. Ikke? Så det blev mange år. Ja, ja. Og i stedet for at komme på kont, så vil jeg sige, det er ligesom min uddannelse, at jeg fik lov til at spille med hele det der hold, som var super skrabe, og hvor vi spillede med alle mulige fede solister, der kom ind fra den ene dag til den anden og skulle udgive eller promovere nye udgivelser og sådan noget. Så det var super lækkerigt at stå med hold super seje danske studiemusikere og så spille jazz med Jesper Thilo om formiddagen og så spille et eller andet med Søsfinger om eftermiddagen. Ja. Eller altså alle mulige forskellige stiler. Ja. Det var rigtig, rigtig fedt. Cool. Så det var ligesom skolen og vejen ind til hele det. Ja, det er interessant at høre jo, at, fordi jeg har jo haft nogle gæster i sofaen efterhånden, som jo har en konservatorieuddannelse og spiller med alle mulige og er super dygtige. Og, men det er jo interessant, at man også kan samme niveau i hvert fald, og ikke have været en kunstdreng. Jeg vil sige, at dengang der var ikke så meget tvivl. Der tænkte jeg, at det skal jeg ikke bruge tid på. Set nu, og hvordan hele musikmiljøet er skruet sammen nu, så vil jeg sige, selvfølgelig er det fedt at tage papir, og alle yngre, som spørger mig om, hvad de skal, så vil jeg sige, i den grad. Dels fordi du lærer sindssygt meget, og så, som jeg også kan forstå på rigtig mange af dem, der så har gået der, og som du også har talt med, at der er sådan hele netværket, man får oparbejdet der. Det betyder vildt meget. Ikke? Det er præcis det, som dukker op. Ja. Fællesnævneren er netværk. Og man finder ud af, hvem svinger vi med stilmæssigt, hvem svinger vi med menneskeligt, fordi med tiden har jeg lært, at det er mere og mere det menneskelige. Da jeg senere hen begyndte at være kapelmester og skulle booke nogen til noget, hvis jeg spurgte nogen, hvem er gode til at spille valghorn, jamen, så var der ikke bare én, så var der tre, der blev nævnt. Så blev det automatisk, hvem har man lyst til at sidde i bussen, når man skal spille show i Aalborg? Hvem er det, man har lyst til at sidde i bussen med frem og tilbage? Det hele det sociale bliver lige så stor en del af det. Ikke? Men jeg må da indrømme, at min mors lillesøster, hun var en af dem, der talte meget for, at jeg skulle på konst, og hun var da bekymret om rigtig mange år. Det var faktisk først, da jeg kunne komme en dag med en lønseddel og sige, prøv lige at se den her. Du har fået en lønseddel. Prøv lige at kigge ordentligt på den. Ja, 375 kroner, eller hvad den nu var. Jeg kan ikke huske et eller andet. Ja. Det er det fint, Søren. Prøv lige at kigge på den igen. Arbejdsgiver, det kongelige danske konservatorium. Så blev hun ligesom, har du arbejdet derinde? Ja, jeg har været inde og undervise faktisk. Ja. Så det der med, at jeg pludselig kunne undervise, og at senere hen, jeg fik certifikat for undervisningsministeriet om, at jeg er godkendt som censor til optagelsesprøver, afgangseksamener og sådan noget, hvor jeg bare tænkte, det var rart, og det var for hende, så var det lidt, så kan han måske godt spille, se om det er hun, så kan godt spille lidt. Ja, hun foretrak Vivaldi og sådan noget, ikke? Men, men okay, at han klarer den nok på en eller anden måde. Ikke? Så, fedt. Ja, det var i hvert fald fint. Og så kan man sige, så spillede jeg jo med Glæsel i vildt mange år og lærte rigtig meget af det. Jeg havde rigtig mange gode oplevelser. Det var super fedt at gøre det. Vildt god skole og vildt lærerigt og hyggeligt. Og så alligevel på et eller andet tidspunkt, så tænkte jeg, for udover at spille med Glæsel, så når man laver meget tv, så bliver man også spurgt om at om at spille andre ting, fordi når man så er man på en eller anden måde får en del af folks bevidsthed, så ligesom, der er i hvert fald en guitarist, når ham så i fredags eller lørdags, eller hvornår nu var, vi spørger, om han kan spille det. Ja. Og det vil sige, jeg kommer også at spille rigtig mange sessions, hvor der måske ikke var så meget arrangement, hvor man mere blev booket for, kan du ikke være fed? Vi tænder på det her track at være fed. Og så tænkte jeg er sådan en, der altid får mange idéer og ikke kan tie stille, og sådan, tænkte, måske er det, skulle jeg egentlig også få ansvaret for ligesom at samle holdet og finde ud af, hvad det er, vi skal gøre, når jeg alligevel ikke kan tie stille og blander mig så meget i tingene, hvis der er plads til det. Det skal jeg kunne også finde ud af at være stille, når jeg skulle være. Ikke? Men hvis der ikke rigtig skete noget, og jamen, hvor går vi hen, hvordan får vi det her til at lyde, så det passer til den her bounty bar? Jamen, skal vi spille noget, der er lidt reggae-agtigt, eller hvad det nu er? Nej, men så ligesom på et eller andet tidspunkt tænker jeg, nu tager jeg altså skridtet, og så så stoppede jeg med Glæsel, og så gik der ikke forbløffende kort tid, så blev jeg spurgt, om jeg ville være kapelmester på sådan et familieprogram, som kørte på TV3, tror jeg. Ja. Og så lavede jeg en sæson af det, fik samlet et hold til det, lærte frygtelig meget af det. Altså, fordi også sådan, kan vi ikke lige lave musik til de her 12 trailers?
Jo, hvad mener du? Altså, den, jamen, vi har noget grafik, så hvis du bare laver noget musik, der passer det, hvor jeg bare tænkte, hvordan pokker synker jeg egentlig op det her? For det var før, at man bare automatisk importerede en movie i Logic, eller hvad man nu arbejder med. Ikke? Så, hvordan får jeg det hele til at køre? Og sådan, hvornår skal det være klar? Jamen, bare halvdelen af dem til i overmorgen, og så den anden kan du vende med til på lørdag. Ikke? Wow, mand, der lærte jeg. Der, det var det næste eksamen. Ja. Det var overbygningen på landet. Ikke? Det var rigtig, rigtig sjovt og rigtig, rigtig lærerigt. Og så lavede jeg en sæson af det, og så blev jeg spurgt, om jeg ville være kapelmester på den store klassevest. Ja. Det var super fedt og super sjovt og super lærerigt på en ny måde. Men der var det sådan lidt undervejs, jeg så pludselig begyndte at tænke på, fordi der var så meget andet i det. Det var rigtig sjovt, fordi at der var en lille gruppe af folk, hvor vi også sad og udviklede alle de her lege og ting, der skulle være undervejs i klassefesten. At man fik en masse ringbind om de forskellige, der skulle være gæster på, og hvad, han eller hun er helt vild med køkkenredskaber, hvad kan vi gøre ved det? Jamen, det kan vi måske få dem til at spille den her sjove sang på en stavblender og en boremaskine, eller ikke en boremaskine, rørmaskine, ikke? Så sad vi og udviklede det. Det var rigtig, rigtig sjovt, men det var også, det tog sindssygt meget tid. Ja. Så pludselig en eller anden dag, der sad jeg og tænkte, de sidste 3-4-5 måneder har jeg brugt sindssygt meget tid på at udvikle lege, gå til produktionsmøder, planlægge ting, evaluere på noget, og arrangere musik og lave underlæg til det ene og det andet. Det, jeg har brugt absolut mindst tid på de sidste mange måneder, det er spille guitar. Ja. Og faktisk, så jeg tror, det var... Det var op til et eller andet vigtigt show, hvor jeg pludselig sad og tænkte, nå, jeg skal egentlig også lige, inden jeg går i seng, skal jeg lige nå at øve det her, inden i morgen, hvor jeg sad og tænkte, i gamle dage, der sad jeg jo og forberedte sådan noget i rigtig, rigtig god tid. Ja. Nu føler jeg, at jeg er heldig, hvis jeg lige når at spille guitarrollerne igennem aftenen, inden jeg skal spille med en eller anden. Altså, vi havde solister som Sanborn, David Sanborn, Chaka Khan, Level 42 på, hvor jeg bare tænker, så må det må gerne sidde i skabet, ikke? Men det er i hvert fald, der er ingen grund til at stresse sig selv unødigt, ved man bare tænker, gud, hvor vil jeg egentlig gerne have tjekket de her ting grundigere ud, eller kunne alternativer, eller er der i virkeligheden 4 guitarparts, som ligger lidt lavere i mixet, som man kunne risikere pludselig. Mark King sagde, kan du ikke, vi har en guitarist med, kan du ikke spille den anden guitarrolle i stedet for, så vil jeg gerne kunne alle 4 parts fuldstændig stensikkert, ikke? Og der sidder jeg og tænkte, jamen jeg begyndte jo på det her, fordi jeg synes det var sjovt at spille guitar. Det, jeg gør absolut mindst i øjeblikket, det er at spille guitar. Ja. Så tog jeg, ligesom dengang med Glæsel, hvor det var selvfølgelig en stor beslutning at stoppe noget, der egentlig gik godt, og som der var rigtig meget arbejde i, så tænkte jeg, jamen, det er måske mit stikord til at prøve noget andet. Mm-hmm. Og så, sådan ligesom, så stoppede jeg, tog til New York og begyndte helt forfra der, og bare gå rundt og blive inspireret. Og da jeg så kom hjem derfra, så blev jeg spurgt af Henrik Engqvist, du har haft Oliver, hans søn, med herinde. Henrik, han spillede et band op i Aalborg, hvor de spurgte, om jeg havde lyst til at spille en tur med nogle julekoncerter for dem. Jeg tænkte, det kunne da være sjovt, spændende. Så blev den tur aldrig til noget, så i stedet for, så spurgte de, om jeg ville spille en tur med en amerikansk pianist, som hed David Garfield. Mm-hmm. Og så spillede jeg den tur, og det var ligesom sådan et vendepunkt for mig, fordi pludselig stod vi og spillede noget musik, hvor jeg bare tænkte, det er jo legestue. Det er jo alt det. Jeg voksede op med bluesmusik. Jeg synes, blues var super fedt. Og så med tiden har jeg synes noget af alt det der rock. Dengang jeg begyndte at spille nogle af de der ting, så synes jeg, Paul Gilbert og alt det der sådan mere fuld fart over feltet guitar var super fedt. Og samtidig har jeg en helt anden del, hvor alt det der jazz synes jeg var spændende, da jeg skulle lære noget jazzteori. Og så her får jeg lov til at putte det hele sammen og stå og blande det og spille sammen med ham. Og det var super festligt og super sjovt. Så jeg måske er det her mit stikord til, at jeg skal begynde forfra og ligesom dyrke det. Ja. Så det var ligesom, det var meget den tur, der gjorde, at jeg tænkte, jeg laver mit eget. Ja. Og så sagde min mor, ej, hvor bliver det sjovt, hvis du skal lave et album. Og sådan, det glæder mig da til at høre i radioen, hvor jeg bare sagde, du kommer aldrig til at høre det her i radioen. Det bliver med 5 minutter lange guitar-soloer efter 4 underlige temaer. Det kommer aldrig. Jamen, hvorfor laver du det så? Fordi det er sjovt. Ja, præcis. Så lavede jeg det, og det var ligesom, det satte så i gang hele den der, det kunne være sjovt, fordi det føles vildt rart at lave det.
ikke forstået sådan, at alt det andet ikke føles vildt rart, men det er ligesom, det her, det var sådan ligesom, der var en frihed, fordi jeg lige præcis havde bestemt mig for, jeg er ligeglad med, om jeg får Airplay, jeg er ligeglad med ja. Det ene. Nu laver jeg det bare, fordi det skal prøves. Ja. Og så var der også den der frustration over, at da jeg så havde udgav det og sendt det til forskellige ting på, om det kunne være, nogen ville skrive om det. Så alle rockanmelderne, de sagde jo, at der er jo mere end, der er nogle underlige akkorder, hvis der pludselig var for mange maj, 7 akkorder eller et eller andet, eller nogle lidt jazzet løb. Det ligger vi over til jazzanmelderen. Og jazzanmelderen, han lyttede på det og sagde, der er jo sindssygt meget forvrænger på den her guitar. Det er jo ikke jazz. Jeg lægger det tilbage til rock. Så ligesom det pendlede mellem de der skrivebord, indtil det endte i skraldespanden midt imellem. Ja. Så efter lang tid blev jeg super frustreret over, hvorfor der ingen, der ved, at det her eksisterer. Og sådan. Og så tænker jeg, der er der så mange, som jeg godt kan lide, der kan leve af det. Så må der jo være nogen, der synes, den stil er interessant derude. Mm. Og så søgte jeg lidt, og så jo mere jeg søgte, så pludselig fandt jeg ud af, jamen, der er det der, der hedder soft jazz eller smooth jazz. Jeg prøvede lige at søge, om der er en radiokanal, der spiller det, så jeg kan finde ud af, om det der musik, jeg spiller. Så søgte jeg, skrev jeg smooth jazz radio, og så poppede det jo op med, jeg ved ikke, hvor mange hits, men der er ikke én radiokanal, der var tusinder, eller der var i hvert fald mange. Ja, ja. Og så pludselig, så kontaktede jeg nogle af dem ude i verden og sagde, hey, jeg er altså en skalle-gitarrist i Danmark, der har lavet det her, kunne du over? Gud, hvor fedt, og nej, og det jo lyder jo anderledes. Og sådan. Så ligesom, så var det derude, der pludselig var interesse for det. Ikke? Det var ret interessant. Fedt. Ja, og så på et tidspunkt, så sagde min hustru til mig, da hun efterhånden var træt af at høre om, at nu skulle jeg huske at ønske glædelig jul til Garfield igen, fordi da vi havde spillet der med Engqvist og det der, så sagde han hele tiden, vi skal spille noget mere sammen, og jeg havde sådan lidt, jeg havde hørt det der, jamen alle amerikanere er super søde og positive og åbne, men det skal du ikke lægge så meget i. Nej. Og jeg tænkte, det er jo en mærkelig fordom, og hvorfor har jeg det her citat et eller andet sted inde i baghovedet, det er da super tarveligt at gå og ligesom generalisere på den måde, det kan man ikke. Men jeg kunne da godt mærke, at der var et eller andet sted, der i hvert fald, også sammen med den gode danske Jantelov, der sagde, at det skulle jeg bestemt ikke tro. Nej, nej. Og så en eller anden dag, så sagde Vinnie alligevel, skulle du ikke lige bare tage og ringe til ham, og så høre, om han måske kunne tænke sig at spille med dig igen, eller gøre et eller andet. Så ringede jeg og spurgte, om han havde lyst til at komme over og spille med min band til jazzfestivalen. Det ville han da super gerne. Fedt, du ringer, Søren. Jamen, jeg kan også tage nogle venner med. Og så sådan ligesom, hvad betyder det? Tag venner med? Er det fordi, at I alle sammen kommer og bor hos mig? Eller hvad betyder det? Så sådan, hvad mener du? Jeg sender lige en liste. Og så sendte en liste, og så på det tidspunkt var det Vinnie Caliuta på trommer, og Will Lee på bas, og en sanger, der hed Alex Leatherwood, og så ham selv. Så foreslår han, at jeg vil komme med det hold, ikke? Og sådan en slags A-hold, kan man måske godt sige. Ja, og så sagde han, men det er dig, der bestemmer, Søren. Hvis du hellere, at jeg bare kommer og spiller med dit band, gør jeg gerne det, ikke? Så sagde han, ej, det kunne da være sjovt. Så viste det sig, at Vinnie, han skulle på tur med Sting, så det blev en fyr, der hed Steve Ferrone i stedet for. Og på det tidspunkt, jeg ved ikke, om jeg ikke kunne finde ud af at stave hans navn rigtigt, eller om det bare, at jeg ikke havde fået tændt ordentligt for min gamle router, så internettet slet ikke. Jeg fandt ikke rigtig ud af, hvem hverken Steve Ferrone var, eller Alex Leatherwood. Men tænkte bare, hvis David kommer, så spiller de sikkert udmærket. Mm-hmm. Og det skal jeg love, hvad de gjorde. Altså, hele den der oplevelse med at pludselig spille med dem, og jeg må indrømme, jeg blev faktisk pænt stresset, ikke? Fordi så spurgte jeg David, okay, nu kommer I, kommer i næste uge, hvad er det, vi skal spille? Kan du ikke sende nogle noder? Og så David sagde, ved du hvad, jamen, det klarer vi nemt. Det er fint, det skal du ikke tænke på. Det kunne være fedt bare at få nogle titler, så jeg kunne lytte på dem. Jamen, vi vælger noget, der er easy going, ikke? Og så hentede jeg ham i lufthavnen sent. Onsdag aften, tror jeg, eller sådan noget. Så skulle vi hente Will næste dag ude i lufthavnen, og så gjorde vi det, og så kørte vi ud for at spise frokost. Og så noget af det første, Will han sagde, da vi så satte os ned for at spise frokost, det var bare, Dave, det kan du altså ikke være bekendt. Og Dave var sådan, hvad mener du? Sådan, de der noder, mand. For det første, det var nogle sindssygt svære numre, du har valgt. Og så de der noder, de er jo helt umulige at læse, ikke? Og der sad jeg og tænkte,
Det er dem, han har sagt. Jeg ved ikke, hvor lang tid det er. Du skal ikke bekymre dig om. Altså, hvis vi lige sidder der og slet over det, der blev jeg godt nok, der blev jeg lidt nervøs. Ikke? Men ja, så gik det jo heldigvis, og så var det sådan, at et af de jobs, vi skulle spille, var aflyst. Og så endte vi med jeg sagde, vil I se Tivoli? Skal vi tage Nyhavn? Eller, I skal se i København, vil altså, vi er taget til Danmark for at spille, og vi er taget til Danmark for at spille med dig, så vi skal ikke i Tivoli. Vi skal spille. Jeg kan jo ikke lave et job, der er blevet aflyst med 14 dages varsel. Så tager vi i studiet. Jamen, hvad mener du? Har du ikke noget musik? Find et studie, så tager vi i studie, så indspiller vi noget musik til dig. Bum. Okay, så det blev ligesom, det blev startskuddet til mit andet album. Det var, at vi havde en dag fri der, ikke? Okay. Og så tog vi i studiet og indspillede der. Det var super fedt, altså, og de var jo rystende, altså, de var skræmmende gode, ikke? Ja. Og samtidig var der også, Will, han stod stadigvæk og indvendte, lad mig give mig bud, jeg har en idé til noget andet bas, så, da vi var færdige, var på vej afsted, så sådan, hvor Will hen? Jamen, han ville lige give et andet bud på den der basslinje på det andet track, fordi han havde tænkt over det, han troede, at han kunne spille noget federe. Han var helt, øj, er du glad, Søren? Er du glad, Søren? Og sådan noget. Ja, jeg har ikke været glad. Og så spillede vi det der job, og det var fedt, og det var ligesom et helt startskud, fordi så sagde de, jamen, hvornår skal vi spille sammen igen? Det ved jeg ikke. Og så, ja, 10 minutter. Ja, jeg er frisk. Og så, da de var rejst hjem, så ringede David lidt efter og sagde, eller et par dage efter og sagde, hov, der er egentlig en festival i Bulgarien, har du lyst til at spille den? Ja, jamen, hvis du gider, så spørger jeg resten af holdet, fordi så kan vi få logistik til at gå op. Så kom de i et hold igen der. Så var John Pena på bas dengang. Og så var de sådan, næste gang må du altså komme til LA, fordi så er det din tur til at jet lag hver gang, vi spiller sammen og sådan noget. Ikke? Og så det var ligesom startskuddet til hele den der LA-forbindelse og netværk, der så gør, at jeg har spillet pænt meget sammen med mange af dem. Og det er ligesom, Dave er helt klart en af dem, der har været connection til alt det. Og jeg ligesom kunne fornemme, at hvis jeg ringede til nogen og manglede nogen til at skulle spille på en eller anden ting, at ligesom hvis Dave havde ligesom sagt, om Søren han ringer nok og spørger dig om det der, så var de bare helt cool. Altså, okay. så var man på en eller anden måde ligesom accepteret. Og var med i hulen. Ja, måske. Det var, så det har givet rigtig, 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 rigtig mange oplevelser. Ja. Og egentlig havde jeg lyst til bare at flytte derover, og samtidig var det også lidt svært at overskue, og et helt vildt sindssygt miljø. Så det var sådan meget spredt, og så samtidig så havde Vinnie og jeg, min hustru, jeg også fundet ud af, at jamen, måske skulle vi tænke på at få børn. Og, sådan. Og da jeg så pludselig sad der med Anemone, da hun var blevet født, så var ligesom, så skiftede alting værdi. Ja. Så var ligesom, hold op, det kan godt være, at det er fedt at spille med de der drenge, og det kan godt være, at det er fedt at køre i en eller anden smart amerikansk bil, og solen skinner, men der var altså noget der. Der er noget, der trækker den anden vej. Det skal og jeg fortalte det hele til venner, sådan, jamen nu flytter vi der, vi bor på den måde, vi gør sådan her, der, fordi så kan jeg pendle, og jeg kan, og så kan jeg tydeligt huske, der var alle, de sad siden start og tænkte, super god plan, så pludselig var der en, i stedet for at sige super god plan, der sagde, har du tænkt på, at du måske slet ikke har lyst til det her, når du bliver far? Og sådan, nej, altså hvad mener du? Det er jo det fede, ja. Altså det er jo, jeg er jo klar over, hvor fede det er at spille med dem her. Ja. Og så, men det er det jo også. Ja, jeg er jo sindssyg, mand. Og jeg tror også, at hvis jeg havde fået børn, sådan at jeg slet ikke havde nået det, så ville jeg virkelig have gået og været frustreret over, at jeg slet ikke havde fået prøvet den mulighed. Ikke? Ja. Så det er ligesom, men det der med, at jeg havde prøvet det, og selvfølgelig stadigvæk er helt klart sulten for meget mere, men havde ligesom prøvet den del, det gjorde, at det var okay at ligesom sige, nu er jeg far. Og så ligesom, hvordan lægger jeg så min dagligdag til rette, for eksempel ved at lave de der guitarbøger, og en periode så var jeg på den rytmiske højskole, hvor jeg etablerede deres sangskriver producerlinje, undervist der og sådan. Så nu ligesom, så var der nogle andre ting, sådan ligesom få, det min farmor nok ville have tænkt på som en mere normal liv. Ja. Hvor man stod op om morgenen og arbejdede der, og hvor jeg i hvert fald ikke skulle stresse over,
får jeg den næste turné her, eller får jeg den næste tv-produktion, eller et eller andet, at det var sådan mere, om jeg laver et eller andet, som jeg mere eller mindre selv er initiativtager til derhjemmefra. Ja. Øj, gud, hvor man snakker meget på det her show. Fordi det er faktisk hele ideen. Så knock yourself out, som man siger på dansk. Det er tæt på nu. Det er på godt dansk. Ikke? Men hvis vi skal samle lidt op, så kan vi jo sige, at er det så her, du er nu i din karriere, altså i forhold til produktion og studie og indspilningen på andres, eller hvordan? Man kan sige meget, at i hvert fald, at det ligesom pludselig blev mindre vigtigt, at skulle rejse så meget, fordi man pludselig fik børn, og at der var det der fastansættelse med sangskrive producer-tingen og lave bøger, og jeg lavede samlingsbibliotek for Native Instrument med sådan noget funkgitar, og gjorde sådan nogle ting. Det gav i hvert fald en ro i lang tid, som har været rigtig fed og rigtig sund og rigtig dejlig, fordi jeg har været der sammen med mine børn. Og mine børn, de, inden vi tændte for det her, så fik vi lige snakket lidt om børn og spillevaner og et eller andet. Altså, jeg kender sindssygt meget til de forskellige spil, de spiller, og ved, at det er fedt, når man har fået en Neon Unicorn, og der skal fire almindelige enhjørninger til. Altså, på den måde har det været super fedt at være der på den måde. Og så samtidig så kan jeg også mærke, at nu er børnene blevet så store, så for et par år siden var jeg i Canada og spille. Jeg var afsted to gange i Canada, men da jeg var afsted første gang, og det var ligesom, når jeg så ringede hjem og sagde, nej, far, savner jeg sådan, er du væk-agtig, ikke? Og nu er de blevet så store, så når far han er væk en uge eller et eller andet, nå, fedt nok, så slipper I for at høre på hans dårlige jokes ved middagsbordet, ikke? Så det er ligesom, for at om det er der, jeg er nu, så vil jeg sige, nej, nu er jeg begyndt at ligesom tage initiativ til, jeg vil gerne ud og spille meget mere igen. Ja, okay. Nu er børnene så store, og internetforbindelserne er så gode, så vi kan holde forbindelsen. Det er næsten som at være der. Ja. Uden at være der. men i hvert fald, at vi kan hygge og connecte på den måde, og at de ikke savner mig, og jeg føler ikke, at jeg, hvis der er et eller andet, de gerne vil vende med mig, så gør vi det. Ja, Så i år har der været en tur i Norge, og nej, var det sidste år, det kan jeg ikke huske. Og så har jeg været i Holland og været sådan lidt rundt at spille, og hvis man skal sådan se på karrieren, så den næste halve år, så sådan som det ser ud nu, ligger der tre internationale turnéer i første halvdel af 2020. Ja. Og så er lige blevet inviteret til Spanien og spille med et husband dernede til noget, en klub der. Også inviteret til Norge til at spille nogle koncerter deroppe og lave nogle camps og clinics og workshops og sådan noget. Så på den måde ser det rigtig fedt ud, fordi nu er gitaren så kommet i brug igen, ja, at det ikke bare er at sidde op og ned af computeren. Ja. Sådan ser man det også fedt. Og så er der stadigvæk det der med, at folk så sender nogle filer, hvor jeg kan sidde og indspille lidt der. Og så det er sådan meget bredt på. Mm. Det tror jeg også, hvis man skal ligesom se på det sådan forretningsmæssigt, så tror jeg, i hvert fald, når man ikke er helt ung og bare, jeg skal ud og spille, og det, jeg er ligeglad med at sove de næste fire år, fordi jeg bare skal spille. Ja, lige præcis. Så tror jeg, det er en rigtig klogt at have mere end et ben forretningsmæssigt. Mm. Altså, jeg sælger lidt undervisningsvideoer, der bliver solgt lidt samlingsbiblioteker, jeg er ude og lave nogle camps nogle gange, jeg er ude og spille nogle jobs, jeg laver nogle sessions, altså have mange forskellige ben, sådan at hvis det går lidt dårligere for det ene ben i en periode, så er det ikke noget med, at vi pludselig skal tænke på, skal vi bo på en anden måde, eller hvordan får vi benzin på bilen, eller hvad det kan være. Altså at man ikke er så sårbar, fordi miljøet skifter hurtigt. Ja, det gør det. Altså. Fedt! Yeah. Jamen, så tror jeg, at jeg tror ikke, at vi kom igennem hele karrieren, fordi så skal vi sidde her til i morgen. Nej. Men i hvert fald nogle højdepunkter og nogle fede historier. Det der LA-eventyr, det lyder som om, det har været ret vildt. Altså, jeg kan huske en af gangene, hvor jeg skulle derover, hvor jeg havde sagt til Dave, jamen, jeg tror, jeg kommer den et eller andet 18. Og der for mig, så betyder det, at jeg kommer den 18. med mindre, at der går ild i flyet eller eller andet, ikke? Men jeg planlægger efter at komme der. Men hvor for ham, der betyder det, når man, han bekræfter sikkert endeligt, og det er jo sådan både sprogmæssigt og kulturmæssigt og et eller andet.
Så da jeg var derovre den 18. og ringede og sagde, hey, nu er jeg her, sådan noget. Du snakkede noget om det muligt, så kunne jeg godt høre, at der var lidt stille. Og så sagde han, jeg havde ikke forstået, at du var sikker på, at du var kommet her. Ej. Det må du undskylde. Når du sagde sådan, så opfattede jeg sådan, og bare sagde, nå, okay, det er da ked af, sådan noget. Nå, men sagde jeg, fordi han havde faktisk booket en anden guitarist. Hvis det var okay for mig, så kunne vi være to på jobbet. Så jamen, jeg skal ikke presse mig på. Jeg er bare herovre for at hygge mig og blive inspireret og et eller andet. Nej, du er jo kommet ned og spil med og sådan noget. Og da jeg så kom derned, så den anden guitarist, det var Paul Jackson Jr., som jeg kendte for, jeg ved ikke, hvor mange Michael Jackson sessions og sådan noget. Ikke? Og sådan, hey, this is Soren, this is Paul. Hey, good to meet you. Altså, godt så. Der kunne jeg godt mærke, sådan, hey, hvis I står ved siden af hinanden, kan I ikke dele noder og sådan noget? Jo, helt klart. Og det var også lidt, der var også sådan en kulturting, fordi når man så sad der, eller stod der, og så kiggede man på noden, og så stod der et eller andet og tænkte, åh fedt, det nummer har jeg da i hvert fald spillet før. Og så over på side 2, nå, det er rigtigt, der er guitar solo, ikke? Og så stod jeg og tænkte på, gud ved, om det bliver Paul eller jeg, som skal spille den, og sådan noget. Så nærmede vi os, så bare klik, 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 så fyrede Paul den af. Så jeg, det er klart, det er også Paul Jackson Jr., så det giver jo meget god mening. Næste nummer, blader der, der er også guitar solo. Så bliver det jo sikkert mig. Så begyndte vi at gøre klar, når vi så nærmede os der. Bare du en lidt optakt, så fyrede han den af. Det er jo rigtigt, det er også Paul Jackson Jr. Ja. Så gentog det så nogle gange, og så kunne jeg godt mærke, okay, i Danmark, der ville man måske sådan, du spiller jeg den, vil du så, ikke, Søren, kom nu, eller Martin, kom nu. Så ville man snakke lidt frem og tilbage. Så tænkte jeg, ej, helt ærligt. Nu er jeg taget herover, nu gider jeg ikke det, så når vi nærmer os næste solo, klik, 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 så lavede jeg en optakt, og så spillede jeg solo, og så var færdig, så tænkte jeg lidt, nu er jeg lidt spændt på at lade blikket ud. Hvad sker der nu? Så stod Paul og smilede sådan, way to go, bro, yeah, godt, og sådan noget. Så er det bare det der, der står guitar solo nogen, kapelmesteren skal have en guitar solo, der skal ikke, altså, der skal være guitar solo for slag 1 af, vi gider ikke vente på, at der er nogen, der sidder og diskuterer, begynder du, nej, så begynder jeg, så tager jeg den, og hvis han ikke står og signalerer, nu vil han tage den, så skal han da have en guitar-solo, når han har bedt om det, ikke? Bum. Så det var sådan meget eye-opener, at vil du have den, så tag den. Så tag den, ja. Men du skal ikke regne med, når lille Søren, kom her, skal du ikke spille solo? Nå jo, kom nu, ikke? Det kører de ikke med. Nej, det gad det ikke. Der var for travlt, ikke? Fantastisk. Cool. Jamen, lad os lukke karrierepinden, og så kaste os over den alt andet lige mere nørdede del af det her foretagende. Det er godt. Det er vigtigt. Gear. Ja. Se, nu vågner vi op. nu bliver det vildt. Søren, du har taget nogle guitarer med. Ja. Hvem synes du, vi skal lægge ud med? De er næsten ens. Hvis jeg nu gør sådan her, så kan man se, hvor rent faktisk næsten ens de er. De er... Altså, der var en interessant ting, fordi jeg kan jo høre nogle af de andre gæster, du har haft inde på det her show, at det er jo ligesom, jeg kan blive sådan for helt tiksagtig, når nogen begynder at snakke om en rødvin fra et eller andet, og jeg godt kunne høre, at jeg skulle kende det mærke og den zone, det kommer fra, og årgangen er noget bestemt og sådan noget. At hele den der ting med vintage guitar kontra moderne guitar og sådan noget, der er jo gennem tidens løb, så har jeg sådan nogle gange fået helt dårlig samvittighed, fordi jeg ikke har nogen vintage guitar. Nogle gange er jeg blevet spurgt om, hvad har du så for gamle guitar? Ja, de er ikke så gamle og sådan noget. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg prøvet nogle vintage guitar, som jeg synes var helt fantastisk. Altså sådan nogle 64'er Strat, eller jeg ved, et eller andet, hvor man bare tænkte, wow, det er jo en fed guitar. Ja. Men jeg har også prøvet nogle vintage guitar, hvor jeg bare tænkte, det er en guitar. Mm-hmm. Og når jeg så har set, hvad de her charger, hvor den har tænkt, det vil jeg da ikke engang overveje at give for den. Andet end, at jeg ville kunne tage den ud af posen og sige, det er en Chateauneuf de Pape fra 1932. Yes. Altså, fordi spilmæssigt har den ikke inspireret mig, men nogle gange har jeg ligefrem tænkt, de har været svære at spille på, selvom at det har været en guitar, som jeg egentlig burde dø for nærmest, ikke? Men det er vel heller ikke anderledes, end at der findes vel mange altså decideret dårlige vintage-gitarer, tænker jeg. Hvorfor skulle altså? Ja, altså man kunne måske sige, at dengang var der måske
nogle tre træsorter, som ikke er tilgængelige på samme måde nu. Det er det selvfølgelig, nej, det ved jeg faktisk ikke. Omvendt kan man sige, at der måske er kommet noget mere viden omkring, hvordan man skærer det og ikke skærer det. Og sådan noget, det er spejlskåret og ikke spejlskåret. Ja. Nu skal jeg passe på, hvad jeg bevæger mig ud. Ja, men, ja. Men i hvert fald, men jeg er da stensikker på, at der er nogle guitarer dengang, der er fuldstændig sindssygt fede, men det er ikke alle, som nødvendigvis er fede, fordi de er vintage. Nej. Og samtidig kan man sige, at der findes også sindssygt mange moderne guitarer, hvor man har den nyeste teknologi og den nyeste et eller andet, og man har tænkt over, jeg ved ikke hvad, som stadigvæk er nogle skodgitarer, selvom de er nye og koster mange penge. Ikke? Ja. Så hele den her lange indledning for at komme frem til, at jeg har det ikke sådan, at fordi noget er vintage, er det godt, nej, eller fordi noget er moderne, så er det enten godt eller skidt. Det er meget individuelt. Og jeg har i mange år de sidste år, inden jeg skiftede til dem her, havde jeg nogle Gibson-gitarer, som var sådan lidt gamle, men ikke vintage, de var fra 2000 eller sådan noget. Ja, ja. Men jeg har hele tiden savnet den der Strat-agtige, den der åbenhed, som en Strat kunne have, men har elsket den der mørke klang, som der er i nogle Gibson-gitarer og sådan noget. Så derfor så blev jeg tit misundelig, når jeg så nogen stå med en guitar, der egentlig kunne lyde begge ting. Mm-hmm. Og mange gange, når jeg så det, så var det endte tit med at være en PAS-gitar. Mm-hmm. Og så begyndte jeg at gå og lure lidt på dem og spurgte folk, der havde det. Hvorfor har du den? Og så kom det et fede svar, man ikke kan bruge til noget som helst. Det er fordi, det er den bedste guitar, jeg nogensinde har haft. Det er fedt, men hvorfor er den god? Ja. Det er bare den bedste guitar. Sådan er det bare. Den kan ikke blive bedre til. Ja, ja, fedt mand. Du kører også i den bedste bil, og du bruger den bedste adresse. Kunne du være en lille smule mere specifik? Det har jeg... Så jeg tænkte på et tidspunkt, så tog jeg til Göteborg, fordi der kunne jeg se, der havde de rigtig mange af de forskellige modeller. Og der havde de den her 513'er. Øj, jeg sidder og spytter. Der havde de den her 513'er, som jeg tænkte, den passer godt til ting til mig, fordi den både kan illudere noget af det der Gibson-agtige og noget af det der Strat-agtige. Og så prøvede jeg den op og blev enig med mig selv om, at det lige præcis havde den alsidighed, der gør, at jeg ikke skulle skifte guitar rigtig mange gange. Og den havde den længde, at den var lidt mere Strat-agtig end min Gibson-gitar, men den var heller ikke så lang, at man... Nej. Jeg har lidt svært ved nogle gange at spille på Fender-gitar, fordi når man kommer derned, så der er jeg ved ikke. Ja. Så den 513'er, de havde op, synes jeg var helt fantastisk. Den hedder 513'er, fordi der er fem pick-upper, og 13, fordi der er 13 forskellige kombinationsmuligheder dem her. Ikke? Det er genialt. til at huske. Men så den, de havde, den var ikke, det var ikke lige den, jeg ville have. Til gengæld havde de en anden en Maguire, hedder den det? Maguire. Det er et godt fisk. Ja. Men den havde de, hvor den var med rosentræshals. Ja. Og det var helt fedt at spille på. Og så spurgte jeg, kan man ikke få begge ting? Jo, det kunne man sagtens bestille, og den kostede et eller andet, og det ville tage et halvt år. Så tog jeg hjem, og så begik jeg den store fejl, at der var min router, 10 år mere moderne, så det var let at komme på Google og søge lidt omkring, og så havde du hjælp med en 513'er med rosentræs hals Boom. Et eller andet sted over i Amerika. Ikke? Ja. Og så begik jeg fejl nummer to med så at skrive til dem og lige spørge om en eller anden underlig detalje, som jeg egentlig ikke burde spørge om. Men i hvert fald så fik han jo anledning til at fortælle, at det var den mest fantastiske guitar, vi havde i butikken. det og det her træ, og den tone, og den sustain, og den alt muligt, den havde. Ikke? Og så gik der ikke så lang tid, så kom jeg til at trykke køb. Så du røg lige med samlede bane. Og så er den blevet lidt vintage her, ikke? Ja. Altså, fordi den er blevet brugt. Det er relic, hvis man må sige det. Faktisk så fik jeg slidt båndene op på den her for nylig. Ja. Og så, fordi så blev jeg så begejstret ved den. Jeg tænkte, det er den eneste guitar, jeg har brug for resten af mit liv. Mm-hmm. I hvert fald lige tænkte jeg dengang. Det er jo ikke rigtigt, men lad os nu sige det. Så brugte jeg den og tænkte, jeg har ikke brug for andet. Og så tænkte jeg, hvis der sker noget, jeg kan jo ikke tage min Gibson med, fordi den har jo ikke de der strædende. Nej, det duer ikke. Laver de mod en billigere udgave, der minder fuldstændig om, som jeg kunne have som backup? Mm. Det gjorde de ikke. Men til gengæld, når jeg søgte, så var der forskellige ting. Og så det eneste, jeg måske havde på den her, det var, at jeg synes, det måske var en lille smule mørk i lyden nogle gange. Jeg kunne godt have tænkt mig lidt mere åben. Og så pludselig så jeg den her på internettet i Tyskland. Og så tænkte jeg, den er næsten nødt til at købe, men det kan jeg ikke tillade mig. Og så forsvandt den på nettet. Og så kunne jeg godt mærke, så var jeg lige så ulykkelig som,
som man var i teenageårene, når hun sagde, at hun ikke syntes, man var sød. Ja. Altså, ikke? Ja. Så der var jeg ked af det, og da den så pludselig poppede op, fordi de beklædte deres side havde været nede noget tid, så var den der, så var jeg nødt til at trykke køb. Og den var så lidt lettere at spille på end den her. Mm. Så derfor så endte den under sofaen derhjemme, fordi så var det fedeste at øve på den, der var sværest at spille på, fordi så holdt man sig bedst i form. Ja. Så det var først, da den egentlig jeg skulle have skiftet bånd her på den her for nylig, at jeg så fandt den her frem og tænkte, gud, hvor er den fed. Og det interessante var, at den, da jeg fik dem og havde dem begge to, så kunne jeg godt høre, at den var lidt mørkere i den her end lyden. Ja. Den her lille smule brighter, men jeg synes ikke, det var bemærkelsesværdigt overhovedet. Nej. Men efter jeg så har spillet på den her, jeg ved ikke hvor længe, så er det ligesom, at den er blevet rundere, mere fyldig i lyden. Jeg ved ikke, om der er noget som helst om det. Der er måske nogle guitarnørder, der kan fortælle noget om det. Muligvis. Og jeg synes, jo mere jeg spiller på den her, jo mere åben og bright bliver den. Så jeg synes faktisk, forskellen på de her to bliver mere, efter jeg har spillet på den her. Okay. Eller også er det bare mig, der har fået bedre ører de sidste par år. Det tror jeg nok ikke på, men det er underligt. Men i hvert fald, nu den her, den, jeg er helt pjattet med den her, men du kan se, den har jo slet ikke fået slidt til endnu. Nej, den er nærmest ny at kigge på. Ja, den, der er ikke sket så meget der. Så det, ja. Men det er en utrolig flot guitar. Altså, yeah. Det er jo nærmest et stykke kunst. Tja, den, jeg kan godt lide den. Ja. Men du kan høre, det her, det nu har jeg tændt for bare sådan en clean lyd med lidt komp på, og så lidt rum også, ikke? Ja. Og vi kan måske lige, inden vi går videre, sige, at du kører i Bassman, ja. fordi det var det nemmeste. Ja, og så er det også fint, fordi når du har for mange gæster, og der er rigtig mange, der bruger dem, så er det måske også lidt lettere, hvis man kan... Ja, så kan man gå ind og nørde lidt i noget sammenligning. Så selvfølgelig er der noget, og jeg med det samme synes jeg, den må gerne være lidt mere clean, så skruer du lidt ned, så det er jo måske alligevel ikke helt fair, men alligevel udgangspunktet er det samme, og den samme computer, det kryger ind i. Det er præcis, den samme harddisk, det ligger på. Det, så er det, jo... det er hele det samme. Ja. Ja, altså loadbox og impulse response, og away we go. Yes. Så du kan høre, nu er det i det, kalder man det 4-indstilling eller 2-indstilling? Det kommer an på, hvor gammel man er, ikke? Okay. Jeg kalder det 4. Ja, ja. Fint. Det er så den her som single coil, så det er lidt dens strat version af de her to sammen, og så den neck'en alene. Bridge'en alene, eller middle alene. De her to som single coil, og bridge'en som single. Og så er det, man kan herop, i stedet for kan jeg lave den til en vintage humbucker, det vil sige 60% af vindingerne her, eller hernede moderne humbucker, 100% af vindingerne, så er den lidt mudret, så det er ikke så tit, jeg bruger det, andet end til hvis der virkelig skal være meget skrald på. Ja. Eller også så bruger jeg den til hvis, nu brækker den her sig selv. Ja, det gør. Men normalt på forstærker, der er lidt anderledes end det, så det her, det er sådan, så bliver det sådan en meget rund jazzlyd. Ja. Men omvendt, selv på min egen boogie, der skal ikke skrues særlig meget op for det, før den også begynder at mudre. Ja, altså ja. Det så. Men den alsidighed, det var det, jeg sådan ligesom er glad for, fordi jeg duer ikke så meget til at skifte guitar på den måde. Altså. Men det giver jo også mening i forhold til det, du laver, altså at du kan, jo, nu siger jeg, at lave alt, det er måske at stramme den lidt, men du kan jo lave utrolig mange forskellige guitarer med den samme guitar, når man så har en guitar, man tænker, at den er fandme fed at spille på. Og hvad når man står i sammenhængen? Ja. Altså, så ligesom det C-stykke, der lige var spillet på en Telecaster, det lægger man måske ikke mærke til, at det ikke var en Tele, hvis jeg gør et eller andet her. Præcis. Man slipper igennem med det, ikke? Og så noget af det, som man måske alligevel kan høre fra, det kan man så bagefter ændre ved alt efter pedalvalg, eller nu snakker du selv impulse responses. Det var sådan en eye-opener for mig, da jeg begyndte at lave de der ting sammen med Simon Gotthelf, hvor han ligesom begyndte at introducere alt det der med loadbox, og begyndte at sådan, måske skulle jeg dykke lidt mere ned i det. Finde ud af, hvor stor forskel der er på, man skifter højtaler, hvor i hvert fald, når man sidder der og indspiller i studiet, så synes jeg, at der er meget større forskel på at dreje på de forskellige impulse responses, end at skifte til... Ja, ja. Og med det... Nogle af de andre gitarer, jeg har derhjemme, ikke? Ja, efterhånden... det ved jeg ikke. Det er nok den største forskel, du kan gøre, men altså...
Det er ikke så tit, man lige hiver 4 12'ere ud af kabinettet og sætter 4 andre i, og så lige indspiller lidt, og så skifter dem tilbage igen. Altså. Så har man urimelig meget tid. Det må man sige. Det går lidt nemmere, når man bare lige kan klikke og sige, nå. Meget. Ja. Det er jo sindssygt, man er. Ja. Cool. Så det er ligesom gitaren, ja. Sådan en lidt en mellemting mellem det hele. Og den her, det er samme konfiguration med alle her? Fuldstændig. Yes. Altså, der er så lidt forskel, ja. Så man ikke... Den er bare lidt rundere. Så hvis jeg skal spille noget, hvor jeg ved, at det er på ønskelisten, det skal være Gibson Les Paul, eller at det er sådan lidt mere over jazzland, så ryger det på den der. Ja. Og ellers, så, hvis jeg tænker, at det er en Strat, så er det den her. Ja. Altså. Og jeg har endnu ikke... Hvis der har været nogle referencer, hvis folk har sagt, giv du indspil et eller andet til det her track, vi forestiller os et eller andet, og det har været referencerne helt klart har været Strat eller Tele eller et eller andet, og jeg så har lavet nogle indstillinger her og indspillet i det univers, har jeg ikke fået sendt noget retur endnu, hvor folk har sagt, er du sikker på det? Tog du den rigtige guitar ud? Fordi det lyder ikke som en Tele, eller det lyder ikke som en Strat eller et eller andet. Det, det har været op og vende før, hvor vi har snakket om, at man skal være meget uheldig, hvis der står en blandt det publikum, som siger, det er ikke en vintage treiber-enhed, der sidder der i det. Og det er jo også, det er virkelig, virkelig farligt emne, for det igen, så er man næsten til, hvad er bedst, Mac eller PC eller Android eller iPhone. Ja. Altså, men det er ikke en stil, vi skal ned i, tror jeg. Der er også, nej, men det er jo interessant, at rigtig mange af dem, som måske det ene øjeblik kunne gå op i det, måske alle sammen alligevel ender med at have en Kemper eller en et eller andet, hvor man tænker, de er jo alligevel på en eller anden måde sluppet af sted af det, så jeg synes, de der, man kan ikke generalisere mere. Nej. Fordi jamen, du kan få nogle ting til at lyde brandhamrende godt, se om det ikke hedder det rigtige på etiketterne, og omvendt, du kan få det fedeste til at lyde forfærdeligt. Ikke? Cool. Ja. Godt. Ja, og lige en sidste ting, de der pick-upper, der sidder i, er det PRS egne, eller hvordan fungerer det? Og de ser frygtelig aktive ud, og allerede det er så første gang jeg tog en af de her guitarer frem inde i effektpedaler, en uhyggelig god musik, spændende butik, hvor man sagtens kan få flere på hinanden følgende minutter til at gå, for ikke at sige timevis. Men jeg, første gang, hvor jeg havde siddet og snakket om med dem i telefonen og kom ind for at prøve noget, og super hjælpsom, og jeg så tog den her frem, Der kunne virke lidt for mig, og måske tager jeg fejl, men det virkede lidt som entusiasmen døde et lille øjeblik, fordi de opfattede de her pick-upper som aktive. Ja. Og dermed så, at de havde for meget farve og karakter i sig selv. Og der blev i hvert fald spurgt, hvad er det for nogle, det der ikke EMG'er og et eller andet, og så fik vi snakket lidt om det, og så, okay, videre, nu skal du se her. Og jeg elsker dem derinde, og jeg synes, de er super videre, de har desværre fået pushet rigtig mange gode ting til mig, ikke? Men det er farligt at gå derind. Det er det. Jamen det giver jo god anledning til, at vi netop kan hvad de har prakket der på inde i effektpedaler. Blandt andet kabler. Jeg kom jo med et kabel, jeg synes det var frygtelig godt. Og så sagde de, ja, fordi jeg var stolt af, at jeg havde taget min egen kabler med. Så sagde de, Evidence Audio kabler. Og så tænkte jeg, men allerede der må jeg indrømme det. Ja. Man kan høre forskel. Det kan man. Men hvis man skal i hele den her underlige... Min hustru, hun spørger, er det der nødvendigt? Og overfor hende, der siger jeg ja. Det er jo et mærkeligt spørgsmål. Ja, men altså, det er jo ikke nødvendigt for at få noget til at lyde godt, eller for at have nogle fede grundlyd. Altså man kan sige, man kan jo klare sig med forbløffende lidt, men jo mere... Jeg har underlige ting, som jeg gerne vil have adgang til, og det er sådan en ligesom arbejdsskade fra i gamle dage, hvor jeg lavede meget tv, og skulle skifte meget mellem 1000 forskellige lyde på ingen tid. Det sker jo sjældent efterhånden, ikke? Altså det er jo, i princippet er det derfor ikke nødvendigt. Men fordi jeg gerne vil have den der mulighed og de der adgang, så er den her G2'er fra Geekrig, så er den super fed, fordi herinde under, skal vi se om, må ikke det kommer med på billedet? Det tror jeg, det gør. At der sidder jo sindssygt mange... fine stik her, som er alle pedalerne, der går ind i hver deres loop. Og så sidder strømforsyningen heroppe under, og så betyder det, at alle pedalerne hele tiden er sat til, og hele tiden kører, i princippet kører ind i den her, og hvis de bliver koblet ind i signalvejen, for det er der, hvor den er unik, det er, at hvis jeg ikke har brug for dem, så er de slet ikke involveret i signalvejen. Nej.
Så derfor så kan jeg faktisk ved at gå ind i den her og ud igen fra den, så kan jeg gå helt udenom alle de pedaler, jeg har købt. Fedt. Hvorfor behøver jeg dem så, ikke? Men, nu skal du passe på, at du ikke får talt dig selv ind i de hjørne her. det er virkelig farligt. Men det vil sige, at de pedaler, jeg sætter på, så er det kun de få pedaler, der er på. Og til gengæld så har Geekwig en fantastisk buffer, der gør, at det lyder rigtig, rigtig godt sammenlignet med at køre ind direkte i forstærkeren. Ja. Så er den overskuelig. Den er ikke så fancy midi-agtig. Den kan ikke så vildt meget, men den kan lidt. Men det vil sige, groft sagt, kan man sige, at alle mine pedaler, deres on-off switches sidder i princippet her. Ja. Og så her, der vælger jeg mellem forskellige presets, hvor jeg så kan vælge mellem forskellige kombinationer. Så nogle, dem her, der lyser gult, de er i stomp mode. Det vil sige, at hvis jeg trykker på dem her nede, der ikke lyser gult, så skifter jeg program. Man vil måske kunne se heroppe, at nogle gange så skifter den program alt efter, hvad det er heroppe. Fordi de her også får midi for den her. Nogle af dem gør ikke. Men så skifter den mellem alle mulige kombinationer af pedaler. Men når jeg så har valgt en eller anden kombination, for eksempel den her, og tænker, gud, hvor kunne jeg godt tænke mig at få delay på. Når jeg så vælger dem, der lyser gult, så bliver det bare lagt oven i programmet. Det vil sige, når jeg trykker på delay, så kommer den, bliver den sjovt nok tændt, og ikke andet. Hvis jeg tænder for tomnussen, så kommer tomnussen oven i den lyd, jeg ellers har, eller hvad det nu kan være. Så jeg kan både skifte mellem presets og lægge ting til. Fuldstændig ligesom folk kan med deres XFX eller... Ja. Line 6 eller hvad kan det nu er. Kan man også, det er jeg ret sikker på, at man kan, men nu spørger jeg, fordi jeg ikke helt ved det, men man kan selv også bestemme rækkefølgen. Lige præcis. Ja. Og det er faktisk, sidste uge sad jeg skulle indspille noget, hvor jeg tænkte på, at den her Revival Drive, som jeg virkelig elsker for rigtig mange fede kvaliteter, synes den var lidt tynd i lyden, og så prøvede jeg at smide tomnussen inden den, for ligesom at give den fedhed, kan man sige. Og den blev bare mere forvrænget. Så til sidst så prøvede jeg, at det kunne egentlig være sjovt at bytte om, hvor tomnussen, så blev det pludselig tomnussens farve, men så med Revival Drivens komprimering og dynamik, som kom ind i den. Så det skal jeg helt klart gå på jagt i, fordi det var faktisk virkelig interessant. Ikke? Men ellers, det giver jo også nogle altså virkelig nørdede muligheder i forhold til, hvis man nu skulle gøre det, og sidde og hive kabler ud og bytte op på række. Altså, det kan hurtigt blive en lidt lang dag. Det går lidt nemmere, hvis man bare ikke er... Afgjort. Altså, afgjort. Ja. Og så bruger jeg den også meget til ligesom at kunne bladre i forskellige presets her, fordi det er jo fint nok, at man kan programmere alt det der, men i hvert fald for mig, det der med at bladre op og ned med to switches, det er fint nok, når man sidder for sig selv, men hvis man står ude og skal spille og siger, gud, jeg kunne helt vildt godt tænke mig at bruge den der rumklang, som ligger i preset 48, lige nu er jeg i bank et eller andet, prøv med det, så bliver det den samme rumklang, jeg står med hele tiden. Ja, præcis. At der bruger jeg meget den her til også at sige, når man, i den her bank, det eneste jeg gør, det er at bladre gennem mine 14, eller hvor mange presets, yndlingspresets, der er i den. En anden bank, min 14 yndlingspresets, der er i den. En anden bank, min 14 yndlingspresets der. Så hvis jeg siger, jeg ved, jeg har brug for noget modulation, så den her bank, det er alle de mine favorite modulationsting, der så ligger der. Cool. Og det er det så, det jeg normalt vil betegne som min clean lyd. Ja. Der er en lille smule kom på for den der, det er det. Og så er der lidt rum for Big Sky'en. Yes. Og så kan man sige, hvis jeg nu herover der har sådan en, så ryger jeg i Tivoli. Og så kan jeg vælge næste bank, fordi i den bank, Der er den så sjovt nok den samme clean lyd her, tror jeg. Måske der er en lidt anden rumklang, det er meget tænkeligt. Men så for eksempel så her, så tænder jeg for phaseren. Hvis jeg er i phaserland eller auto-wow, igen, så er det bare den, jeg skifter mellem. Her, der tror jeg, der er sådan noget... Ja, det er sådan... Med sindssygt meget modulationsdelay også og et eller andet. Ja. Så det er sådan ligesom nogle af de forskellige sauce-ting. Men ellers, som udgangspunkt, så har jeg en ren lyd her. Så har jeg en tilsvarende ren lyd, der er skruet lidt op for med noget... Så hvis jeg skal spille et eller andet, der lige skal stikke lidt ud og lidt mere melodiagtigt. Og så her, sauce, som den hedder. Der er nærmest tændt for alt, hvad der kan tændes for. De vildeste ting der, ikke? Så kan man sætte noget
både modulationen og det lede til at være i time. Og så har jeg lagt det sådan, at hvis jeg nu siger, ej, det er for meget med det der underlige modulationsdelay, så lige ved siden af, så ligger der et mere almindeligt delay. Og her ved siden af, så i stedet for den der sindssyge rum, så ligger der en lidt mere. Ja. Og det vil sige, så ligger der noget mindre. Nej, det er sådan en Leslie, der ligger her, tror jeg. Så det vil sige, at jeg, hvis jeg vælger et sovseprogram, kan jeg stadigvæk skifte, ja, hvor sovse skal være, for... uden at det er 5.000 steps. Ja. Der er jo mange, når de ser det, og så tænker de med det samme. Øj, ja, det er, Iver, skal du danse meget og steppe rundt? Ja. Og det er jo faktisk lige præcis det, ja, det er jeg normalt det, du ikke skal. Ikke? Lige præcis. Nå ja, så hvis jeg for eksempel har den der clean ting her, som bare er, ja, lige nu er det vel bare helt rent. Hvis jeg så tænder for modulationen, så er det ligesom, den lægger jeg til, og så har jeg Leslie'en her, hvor jeg så kan skifte den. Så den langsom, og så skifter den op til hurtigt. Ja. Det er sådan ligesom, efter at have fået, jeg ved ikke hvor mange bøllebank igennem 90'erne, for at jeg var helt dybt afhængig og foruroligende, vild med kors, så ligesom så, at det er mundet ud i stedet for et subtil forbrug af Leslie. Ja, okay. Og, der, og nogle gange, når man efter ser... Efter mange års afvænding i... Ja, ja, det var virkelig anonyme kors misbrug. Men det er faktisk interessant, fordi man kan se, at nogle af de yngre guitarister pludselig siger, åh, ja, så har jeg den her kors, den er helt vildt fed, den bruger et eller andet. Ja. Gud, han siger det sådan offentligt, ja, og der, hvornår er det, han så også højt siger, han har flere jazzplader stående, ja, hjemme på reolen. Præcis. Men det er sådan ligesom, det var over i den der clean ting, og så kan man sige, så har jeg den her crunch ting, det er tomnussen, som er, ja, sådan lidt, nogen kalder det sådan always on overdrive, hvis man er til den stil, men det er sådan lidt... som giver sådan noget skralde noget, uden at det er for voldsomt. Eller? Ja. En mild overdrive. Meget mild. Ja. Jeg tror, det du sikkert vil betegne det som clean. Ja, har du fuldstændig ret i. Ja. For det var nærmest, det var der, din forstærker, ja, startede. Ja, cirka det. Ja. Også hvor den måske var lidt mere transparent, og det er så den, jeg måske har herover, hvor jeg har en lille smule overdrive for den, men også blandet noget rent ind. Ja. Hvor jeg siger, at det er, hvis jeg skal have min rene lyd, men som er ren på den ikke jazz, ikke funkagtige måde, ja, nemlig lidt lange hår der, hvor, ja, hvor du starter, ja, så vil det være det her preset, hvor der er lidt skrald for den her. Ikke? Ikke særlig meget. Og så programmet ved siden af er så præcis det samme herover, men hvor... der så blindet er overridet, ja, sådan. Sådan en classic rock, yeah, tone. Så hvis der var... Så gik jeg ned på bridgen her og lavede den til humbucker, så, ja, den både blev mere næset og, ja, mere output. Ja. Og så... så sjovt nok, så rykker vi bare over til den næste side her af Revival Drive'en, som er, altså den sækker og komprimerer lidt mere. Ja. Og så er der en variant her, hvor det er det samme, og hvor der så bare også er sat det midt boost på, ja, som ligger i den, svarende til, hvis jeg havde en transparent overdrive, så ville jeg måske sætte noget tomnus-lignende, eller hvis man havde 15.000 til over, som man lige havde købt en klon, så var det måske den, man ville bruge til at booste lidt mellemtone. Hold da. Og der går du, der sad jeg lige og tænkte over, at der har jeg med det samme sat det lede på, for det er det, jeg vil bruge til noget solo. Jeg kan også tydeligt høre, at det er noget, der
vil skære igennem altså min sammenhæng, ikke? Ja, og hvis jeg savner endnu mere af det, så kunne jeg i princippet sætte tommelusen på. Det er ikke fordi, det ændrer ekstremt lidt her. En lille smule bund, og det er en lille smule mere fylde, og i virkeligheden får en lille smule mere overdrive, men det er minimalt. Ja. Og så har jeg den der euforien, som egentlig er sådan lidt en transparent. Den blev solgt på at være sådan en dumpelagtig overdrive. Mm-hmm. Den købte jeg i tidens morgen for at have den type lyd, som jeg nu får dækket af Revival Drive'en her. Så det er mere den sidder der, fordi så er den der som backup. En gang imellem bruger den, men det er nu ikke så tit. Og så sidder Friedmanen over ved siden af, og det er, den er så tanden mere. Den er sådan lidt mere tæt eller langhåret, ikke? Så var det din kending. Så du ender i hvert fald med. Ja. Det var godt også jazz, som man siger. Ja, jeg skulle i hvert fald lige høre den, ikke? Men den er faktisk i øvrigt indspillet med Revival. Er den det? Ja. Det lyder dejligt. Bare det lyder dejligt og sundt. Jamen, godt op. Ja, jamen, det er altid godt. Og så den der. Ah, ja. Fedt, mand. Ja. Fedt. Jamen, er det ikke det? Jeg ved ikke. Jo. Yeah. Ja, vi har i hvert fald været igennem sådan de vigtigste, kan man sige. Ja. Yeah. Tror jeg. Det er nok med, at starter ved, om det er de vigtigste. Jeg ved ikke rigtigt. Altså, lad os sige, at det er det. Lad os sige, det er det. Det var godt to voksne mænd, der ikke kunne tage en beslutning. Ikke? Så det er ikke underligt, at der nogle gange skal der købes ind i dag eller i morgen. Det skal jeg lige tænke over til i morgen. Ja. Godt. Så lad os følge snoren heroppe af, og så sige, at nu er det jo så den der, men hvis det nu ikke var den der, så kunne du have taget din egen amp med. Hvad havde der så stået? Så havde der stået sådan en sød lille teenage Mesa Boogie. Den er ikke blevet rigtig voksen endnu. I gamle dage, der spillede jeg på sådan en Tri-Axis programmerbar Mesa Boogie, med nogle rør i og analoge kredsløb og et eller andet, som lød meget gammeldags og kunne programmeres og havde sindssygt mange fede muligheder. Og så havde jeg en 290 til slave, som kunne spille urimelig sindssygt vanvittig højt. Og til gengæld to store kabinetter. Jeg har faktisk, da jeg endte med det, og på det tidspunkt havde to 10-unit racks, der købte jeg bil efter det, for at det skulle være der. Ikke? I like that. Ja. Det gjorde min kiropraktor så ikke. Så på et eller andet tidspunkt, så blev man klogere. Ikke? Men i hvert fald, det har jeg spillet med rigtig mange år, og været helt vildt glad for, at det kunne. Det lød ens. Alle de der problematikker, mange jeg hører sådan jævnligt op og vende med, den der klub lyder det godt, på den der scene lyder det godt. Jamen, når jeg spiller udendørs, kan jeg ikke høre mig selv. Eller. Det lød ens for mig, lige meget hvor jeg spillede hen, fordi der altid var det der overskud, og det var super fedt, og jeg skulle være højere, så skruede jeg op, så blev det højere, det ændrede ikke lyden. Ikke? Men pludselig efter, jeg ved ikke hvor mange år, at have siddet og set på nogle guitarister, hvor nogle gange, hvis man sad to guitarister og varmede op, og så sad jeg og tænkte, gud, jeg kæmper rigtig meget med at få fingrene lodret på og gode aktioner og et eller andet, og hvor måske hørte nogle andre, hvor det var sådan, hvor jeg tænkte, hvordan kan det være, at det lyder sådan der akustisk, men når vi spiller live, så er der stadigvæk rigtig fylde og sådan noget, fordi jeg synes, hvis jeg spillede sådan, så på en eller anden måde. Jeg synes i hvert fald, det var hårdt at spille nogle af de ting. Jeg synes, det var svært, og jeg kunne ikke definere det, ligesom jeg ikke kan fortælle nu. Jeg kunne bare se, når vi sidder og spiller akustisk, lyder det forskelligt. Når vi står og spiller der, så er der nogle ting, der pludselig virker nemt for den anden, hvor jeg bare tænker, åh, jeg skal kæmpe. Indtil, jeg tror faktisk, det var måske That Pedal Show eller et eller andet, hvor de var rigtig gode til at sætte ord på det der med komprimering og ikke komprimering, hvor jeg pludselig tænkte, jamen jeg får intet hjælp på mine forstærker, fordi der er så sindssygt meget headroom i alt. Jeg tænkte, måske skulle jeg prøve med en mindre forstærker, selvom det var en skræmmende tanke. Skru ned. Og så prøvede jeg faktisk lidt forskelligt, og pludselig opdagede jeg, gud, der er jo mange ting, der er super meget
det er forkert at sige nemmere, men det føles på en eller anden måde mere behageligt. Ja. Det er ligesom, man får ligesom en eller anden foræret. Det gør man nemlig, ja. Ikke? Og det er jo så også det, som jeg blev så begejstret for, da jeg fik Revival Drive, den måde, den komprimerer på, at det er ligesom, der behøver ikke være super meget drive for man egentlig får noget hjælp der. Så derfor så endte jeg med at have den her, tilfældigvis blev den her lille boogie, fordi jeg havde spillet boogie i mange år, pludselig så kunne de lave den, om den havde stadigvæk mange af de samme grundlyde som udgangspunkt, eller referencer, der gjorde, at jeg tænkte, om det bliver let at overføre, fordi så havde jeg også haft en Mark 4, som var mindre fysisk, men stadigvæk spillede 90 watt, og stadigvæk var bekymrende tung. Så var det ligesom den, jeg gik for, og den har jeg været rigtig, rigtig glad for. Men hvis jeg skulle ud og købe en forstærker i morgen, og ikke havde nogen, måske er der nogen, der bliver glade, måske er der nogen, der tænker, klon. Så er jeg faktisk ikke i tvivl. Hvis jeg skulle bestille en forstærker nu, så ville jeg købe en Hotbox Deluxe. Ja. Jeg synes, den lyder usandsynligt godt til pengene, og jeg synes, den er behagelig størrelse, og den findes nærmest overalt i verden. Ja. Så hvis du har valgt nogle pedaler, eller har én pedal og et kabel, du ved, det lyder som dig ind i den, så kan du næsten tage hvor hen i verden og finde noget, der gør, at det lyder næsten lige sådan, uden problemer. Og det synes jeg er super fedt. Og så er der sikkert nogen, der sidder nu og banker hårdt på skærmen og siger, jamen hvad så med Helix, og hvad med Kæmper og alt det? Ja. Men det er jo en anden eventyr. Det, hvis vi stadigvæk holder, og det gør vi lige holder fokus på amp, så tror jeg helt klart, så vil jeg købe sådan en. Ja. Eller jeg må indrømme, så vil jeg faktisk drømme om at købe to, fordi så kunne jeg tage stereo ud. Men det er jo så... Men jeg synes faktisk, det vil gøre rigtig mange ting lettere, og jeg synes, den lyder godt til det. Ja. Så det var mere... Jeg ved ikke. Der stod Mesa Boogie på det skilt der. Jeg havde nogle andre Mesa Boogie skilt, så var det let at trykke køb på den, fordi jeg tænkte, men det ved jeg i hvert fald lyder godt. Ja. Og så var det nogle ting kan jeg tænke over i årevis, og nogle ting, køb. Den ser pæn ud. Den er alt for dyr. Men til gengæld, det lukkede også rigtig meget, at der stod 8 kilo. Altså den vejede 8 kilo. Ja. Jeg tænkte, det passer rigtig godt til mig. Ikke? Jamen jeg så den over, da du stod over på Copenhagen-etage. Den er altså ikke ret stor. Nej. Og kan stadigvæk, altså, jeg havde den med i Holland, da jeg var på tur der, og den spillede rigelig højt. Og også nogle af de der clean ting, det var ikke. For det kunne jeg godt mærke, da i Norge, der lånte jeg en hot rod derop. Og der kunne jeg godt mærke, at når den stod på nogle clean lyde, og jeg så satte min clean boost på til lige at spille med clean lyd der, så tror jeg, så ville du tænke, det var da en dejlig clean lyd, der kom noget varme i den, hvor jeg tænkte, det var det, der i tidernes morgen gjorde mig lidt for skrækket, fordi hvis der samtidig er meget bund, og den der lidt runde, småtjassede lyd, så begyndte den. Ja. Så prutter det lidt. Ja. Super. Jamen, tror du så ikke, vi har været Gearland igennem? Fra øst til vest? Må ikke. Det ved jeg ikke. Det siger vi i hvert fald, vi har. Hvilket betyder, at vi skal i gang med en af de sidste pinde i det her, nemlig den pinde, der hedder Jam. Det er rigtigt. Som, jeg ved, jeg har sagt det her 1000 gange, at det navn giver ingen mening, og det gør det heller ikke, men det hedder det bare nu, og sådan er det. Ja. Men i sin enkelhed, nej, det er ikke, det er ikke på nogen måde enkelt, men i hvert fald går det ud på, at nu spørger jeg dig, Søren, hvad er det, du spiller på din guitar, som du tænker, at det er Søren Reif? Ja. Så det er jo interessant, fordi jeg så et af dine andre show, hvor du sagde noget tilsvarende om sværheden eller det udefinerbare i det her, du spørger om eller et eller andet. Ja. Og så blev jeg jo, jeg havde lige først tænkt, jeg må sige et eller andet, og så pludselig tænker, hvad er det, der er det svære ved det? Og så gik jeg og tænkte lidt, og så tænker, der er faktisk... Jeg har to svar. Ja. Fordi når jeg begyndte at tænke, en ting er, hvad jeg synes, jeg spiller. Mm-hmm. Og så pludselig kom jeg til at tænke på, men det er jo også interessant, hvad måske andre synes, jeg spiller. Ja. Og normalt så tænker jeg, jeg skal ikke udtale mig på andres vegne. Men lige her, så tænker jeg, det er faktisk meget fint at binde sammen i den her sammenhæng. Fordi jeg kan huske for mange, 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 mange år siden, hvor jeg stadigvæk sådan gav private timer, så havde jeg en elev, der var super ambitiøs og super engageret, og som virkelig gik op i, hvad vi lavede, hvordan gør du det, og et mindst i detaljer. Og så var der en eller anden dag, hvor ham og hans ven, som kørte ham til de her timer,
Så vi skal lige spørge dig om ting, Søren. Ja, ja, fint. Du har spurgt noget i timer. Det der nummer, en eller anden reklame, der kørte på TV2 eller et eller andet, er det ikke dig, der spiller guitar på den? Og jeg havde bare sådan lidt, jo. Og så stod jeg og tænkte på, at der er forbløffende lidt guitar på det nummer. Mm. Men det var, jeg kan ikke huske, hvad det var for en reklame for, men det var i hvert fald den. Så han, jeg vidste, jeg kan altid kende din måde at spille wah-guitar på. Ah. Hvor jeg bare sagde, det var da sjovt. Ja. Og den historie, den tog jeg så til mig og tænkte, at der er i det mindste et eller andet der, folk kan kende. Og så er det interessant, at den der episode, jeg var inde på tidligere med, hvor David Garfield og Will Lee og de der kom til England, eller kom til Danmark. Da vi så havde spist frokost med Will, og han havde sagt det der med noderne, og han ville ind på hotellet og sove, så sagde jeg til Dave, altså jeg bliver urolig, når Will han siger sådan om de der noder. Kan jeg ikke få dem og sådan noget? Jo, men det kunne jeg sagtens. Jeg kunne køre med ind på hotellet, så kunne jeg få dem der. Ja. Så vi kan også tage ud i det studie, så kan vi lige, i hvert fald der er et par numrene, som kunne være meget sunde at løbe igennem. Ja. Altså, det vil jeg rigtig gerne. Ja. Og så kom vi ud i mit studie, og jeg havde sådan et mother keyboard stående der, tændte for det, at han fandt en eller anden Rhodes-lyd, og så sagde han, jamen, jeg synes hver valg, der var 2-3 numre, han sagde, dem, det gør ikke noget, vi får kigge på dem, inden vi mødes. Og for min skyld kunne vi gerne sidde, ikke? Men så begyndte han at spille et eller andet nummer, og så, jeg synes jo bare, nu kan jeg ikke huske, hvad det var for et nummer. Nej. Men hvis vi nu sagde, at det var et eller andet C-mål, som jeg nu sidder er super dårlig for den her uge, men det er ligegyldigt, fordi nu snakker vi bare, ikke? Jo. Men så startede han med, at synes, det var meget stille. Jo. Jeg synes jo i princippet, jeg spiller bare wah-guitar. Ja. Wah-wah-wah-wah-wah-wah. Men et eller andet med, at jeg kan godt se, hvis jeg skal forklare det, så tænker jeg tit stortrum, hælen nede på 1, tåen nede på 2, og den, og så laver, fordi han begyndte at spille det der nummer, så tænker jeg, hvad spiller man til det? Nå, men jeg kunne i hvert fald høre, at det var et eller andet groovy, en eller anden akkord derudaf, så begyndte jeg at spille det, og jeg nåede at spille 2 takter, eller sådan, så stoppede han, og så kiggede han på mig, og så var jeg sådan, jeg blev straks af det helt af, så sagde han, nu kan jeg huske, hvorfor jeg gerne vil til Danmark og spille igen. Lad os gøre det. Boom. Og så spillede vi og bare tænkte, det var sjovt. Så han har også lagt mærke til, ja, at der er et eller andet ved, ja, det der, som det kan godt være, at, og der tror jeg lige præcis, at jeg så også, da Søren Andersen var her, han snakkede om det der med at rundt og spille med alle mulige forskellige, at lige præcis den kultur, vi har dyrket deres musik og lyttet rigtig meget til den, men vi har også en helt anden tilgang, fordi uanset om du vil eller ikke vil, så kender du Kim Larsens sange, og du kender Shubidua's sange. Du har også et andet univers inde på bagkataloget, som giver dig dit udtryk, der gør, at vi lyder anderledes, som gør, at vi bliver eksotiske på en anden måde. Ja. Mm. Så det var i hvert fald super interessant, det der med, at han reagerede på det også. Fedt. Og sådan tænkte, nu er der flere, der har reageret på, og jeg har sagt, wak, wak, wak. Jeg synes jo bare, at jeg siger, wow. Men det er måske i hvert fald, det er der en ting. Og så, nu skal jeg lige slukke for den her, den yes. Og så hvad jeg selv synes, det jeg tilstræber, det er at lave rigtig meget sammenhæng i det, jeg spiller. Ja. Og det er ligesom hele min indgangsvinkel til at improvisere, det er at lave sammenhæng. Ja. Nogle af de ting, vi har snakket om her, har jeg snakket om med andre folk, hustru eller venner eller et eller andet, men det er jo kedeligt, hvis man siger alting på fuldstændig samme måde. Så jeg synes, det er fedt at kunne, hvad hedder sådan noget, improvisere ud fra et eller andet emne. Nu spørger du om det her. Mm. Så jeg holder mig til det her emne og prøver at snakke ud fra det, men den sætning, jeg siger, skulle gerne hænge sammen med den sætning, jeg spørger om, eller sagde inden, og som gerne skulle hænge sammen med det, altså den dialog, du spørger om noget. Fordi hvis du spørger om et eller andet, og så begynder at snakke om den bil, jeg kom over i, eller trafikken på vej hertil, eller kaften, eller et eller andet, det kunne godt være interessant at høre, men det hænger jo ikke sammen med det, du spørger om. Nej, ikke helt. Og det er jo fuldstændig sådan, jeg også synes, det skal være i musik. Ja. At det, jeg spiller, skulle gerne hænge sammen med dem, jeg spiller sammen med, ja, og det, jeg selv spiller, skal i den grad hænge sammen med det, jeg spillede lige inden. Jeg plejer sådan, når jeg laver camps, så kan jeg være efter folk, når vi går i gang med det her med improvisere. Fordi hvis
man sidder som guitarist og ikke selv hører efter, hvad det er, man spiller, mm-hmm. og gentager, eller forholder sig til de ting, man spiller, og ligesom laver en sammenhæng ud af det, så kan du i princippet ikke forvente, at dem, du spiller sammen med, hører efter, hvad du spiller. Nej. Fordi hvis du ikke starter med selv og kan sige, jamen ja, den frase, jeg spillede før, den lød sådan her, derfor spiller den her. Hvorfor skulle trommeslageren så høre, hvad du spiller? Hvorfor skal bassisten høre? Og hvordan kan de forholde sig til det? Og hvis man sætter det på spidsen, hvis de ikke kan forholde sig til det, du spiller, fordi du egentlig bare sidder, så sidder de bare og passer butikken. Mm. Så senlig, så spiller man ikke sammen. Ja. Hvis man ikke gør det, så kan man slet ikke forvente, at publikum skulle høre efter. Nej. Og det kan være lidt provokerende at sige det, men indimellem, så synes jeg, at man oplever folk, der står og spiller det samme nummer på samme tid, starter samtidig, slutter samtidig. Men hvor man godt kan blive i tvivl, hvor meget hører de egentlig efter hinanden. Ja. Og andre gange, så kan man høre nogen, de er måske ikke super dygtige, men gud, hvor de forholder sig til, de andre spiller. Ja. Og der kommer en eller anden liv og en eller anden aktivation, som jeg synes er guld værd, og hvor det bliver meget federe, end hvis man en eller anden var ved. Så det er det, jeg nok prøver, og, sådan at, og så at det er det, jeg prøver at øve, at hvis jeg siger, at jeg har en eller anden... hvis jeg har en eller anden frase, siger den spiller over en A-mål, at så at kunne koble den videre. At ligesom at man siger, starte med dælgedududum, bælgedududum, bælgedududum. Nå, men så var det ideen, og så var det dælgedududum, så blev det. At kunne sige, jamen, den idé, jeg spiller, den kan jeg spille over det hele, og jeg kan spille den godt. Ja. Jeg synes desværre, at da jeg startede med at spille, så lærte jeg at spille en fra, så lød den rigtig godt. Og det, jeg spillede lige inden eller lige efter, det lød som Søren Drengerøv fra landet, der prøvede at spille guitar. Men den frase, jeg havde øvet og spillet som en frase, en anden mands frase måske, eller noget, jeg havde indøvet, den lød godt. Ja. Alt det andet, det lød bare som lille Søren, der prøver at lære at spille guitar. Det tænkte, jamen, det er jo ikke, hvor svært det er, det er eksekveringen, at man kan spille det med fuld skrald. Ja. Og det, jeg tænkte, det er det, der er vigtigt for mig, det er, at jeg kan spille med god energi hele tiden. Og det ikke er sådan, når nu har jeg spillet, det spiller jeg over en A-mål. Hvis jeg nu skulle spille noget tilsvarende over en A7, hvordan vil jeg kunne spille det over den næste akkord? Hvis jeg, næste akkord er en D-mål, hvordan kan jeg spille den frase og bare lave et eller andet, der laver sammenhæng, så jeg ikke siger, og så pludselig springer til at snakke om min bil, eller springer til at snakke om trafikken, og så snakker om italiensk madlavning, og så snakker om, det faktisk er en fin sofa at sidde i. Som jeg måske kunne sige med nogle meget komplekse sætninger, der vil gøre, Gud hvor ved han meget om bil, og Gud han ved også meget om den sofa. Ja, altså, nej, var han god til at sidde i sofa. Ja. Nej, men at det giver mening, at det giver sammenhæng, i stedet for det komplekse. Det vil jeg gerne have, at folk tænker, han, det gør han da i hvert fald. Kan høre, jeg prøver. Det er fedt. Ja. Det synes jeg var to ualmindelige gode svar, du kom med. Der var både et indenfra og et udefra, kan man sige. Ja. Men jeg ved godt, det er en presset situation, jeg sætter for lige nu. Det er skønt. Det er godt. Det er fedt at skulle tænke. Så bliver man skubbet lidt til. Altid godt. Altid sundt. Sådan. Vi nåede hele vejen igennem. Det uden nogen tog skade og uden... Ingen guitarister kom til skade under optagelserne. Det er skønt, det er dejligt, det har været super hyggeligt, og det er totalt luksus at få lov til at nørde og snakke. Det er fedt at få prøvet at sætte nogle ord på nogle ting. Hvad er det egentlig, man render og laver, og hvorfor gør man det, og Præcis. Hvorfor begyndte man egentlig på det? Det er sundt, det er fedt, det er dejligt. Forhåbentlig kan det inspirere nogle folk. Det håber jeg sandelig. Ja. Vi skal lige gøre det ordentligt, det foregår sådan her. Tak fordi du gad at komme. Det selv var fantastisk. Tak for du spurgte, og skønt med tålmodigheden og det hele. Og hjælp kan lade sig gøre. Super. God. Og til jer, der har kigget med derude, jeg håber selvfølgelig også, I synes, at det var en fed oplevelse, det gjorde jeg i hvert fald. Fedt nok til, at man gider at trykke på subscribe og like og notifikationsklokker og... Der er lige den Notifikation? Det lyder som sådan noget grimt noget. Hvis du trykker på den her, så bliver det rigtig naughty. Det lyder spændende. Ja, den skal jeg klikke mange på. Tryk for det du til gengæld ikke må, det er tryk på dislike. Det er ikke så godt. Så det skal man lade være med. Under alle omstændigheder, tak fordi I kiggede med. Hej.